Velkommen til. Tak. Vi skal jo arbejde lidt i dag med en udfordring, du har. Ja. Og se, om vi kan gøre noget ved det. Så det handler om noget med dig i en sammenhæng, hvor du er i en gruppe eller sammen med mennesker. Kan du ikke prøve lige at beskrive, hvad er det? Lige sådan i korte træk, hvad er det handler om? Jeg synes, det er svært at indgå i grupper. Ja. Ikke fordi jeg skal bestemme, men simpelthen for at finde ud af, hvor min plads er i gruppen. Ja. Jeg vil gerne have, at alle bliver hørt og indgangsvinkler, hvad ved jeg. Ja. Men bare det at møde mennesker og finde ud af, hvad de er for nogen, så pakker jeg mig selv væk. Okay. Plus det, at jeg er bange for, at jeg ikke er god nok til gruppen. Ja. At jeg er en hemsko. Ja. Ligesom at blive valgt til rundbold i folkeskolen i tidens morgen, og så stå den med den sidste. Ja. Ikke? Den situation er jeg enormt bange for. Ja. Uden at have erfaring med den, skal lige siges. Men jeg synes, det er svært. Det er meget svært. Ja. Så det der med at være der, hvis nu skulle forestille dig senere, at du kan være der, hvordan er den optimale måde for dig at være en del af det der på? Hvis nu antager, at du får gjort noget ved den reaktion, du har op nu og her. Hvordan er det så i fremtiden, når det kører for dig i en gruppe? Hvordan vil du gerne have, at det er? Så kan jeg være mig selv. Ja. Og hvordan er du så? Jamen, jeg er jo et levende menneske, der er imødekommende og tør være ærlig ud fra den indsigt, jeg har omkring min egen ærlighed. Så, og kan godt lide en gang imellem, og når man samarbejder omkring en konkret situation, at tage helikopterblikket og egentlig lige få lidt overblik, og så komme med nogle indspark og sådan noget. Ja. Og se nogle utraditionelle tilgange til tingene en gang imellem. Ja. Og det er jeg ikke bange for at sige. Ja. Men jeg bliver altid guidet, fordi jeg bliver usikker på mig selv. Ja. Fordi tænk nu, hvis de i virkeligheden slet ikke vil have mig, eller kan bruge mig, eller jeg slet ikke egner mig. Så nu rører vi lige tilbage i den der, ja. Så det er også noget med at være dig selv og kunne være åben og sige tingene lige frem, uden at skulle begrænse dig selv. Ja. Okay. Skulle vi se, om vi kunne komme derhen? Ja. Så det, der skal til, det er, at allerførst så skal du i kontakt med sådan, som du får det, når du nu er i sådan en gruppesammenhæng. Så hvis du kunne prøve at finde en erindring frem, en situation frem, du kan huske fra, det kan være for nylig, det kan være for flere år tilbage. Det har ikke nogen betydning, hvornår det var. Bare du kan huske det godt. Så prøv at lige beskrive, ligesom om du er der. Fortæl ligesom om du er en del af en film, så hvad sker der, hvem er der, og ikke hvem præcis, men hvad er det, der foregår der? Ja. Hvordan er det? Hvad er det for noget? Jamen, det er ubehageligt at tænke tilbage på. Ja, prøv at beskrive det. Jamen, det der, vi var 18 mennesker, som skulle deles op i nogle grupper, og vi skulle gå hen til hinanden. Okay. Og enten smile, eller vende ryggen til. Ja. Og det kunne jeg slet ikke. Nej. Jeg brød grædende sammen. Ja. Det var svært. Jeg turde simpelthen ikke at byde op til dans i gåseøjne. Det turde jeg ikke. Så hvordan er det at sidde og fortælle om det nu? Det er ubehageligt. Det er meget ubehageligt. Jeg kan mærke, at det sætter sig i halsen. Jeg får lidt lyst til at græde, og jeg bliver følelsesmæssigt stærkt berørt af situationen. Sådan lige her nu? Ja. Det var rigtig ubehageligt. Okay. Og meget svært. Ja. Så nu har du kontakt til den her følelse, også rent fysisk. Så nu kan vi arbejde med det. Ja. Skal vi gøre det? Ja, tak. Det, der skal til nu, det er, at du skal lukke øjnene, og så skal jeg guide dig igennem, og gøre det, så du kan gøre det her sådan færdigt. Ja. Så du lukker bare øjnene. Ja. Og nu skal du have alt din opmærksomhed derhen, hvor du fornemmer og mærker fysisk det her ubehag. Du skal ikke bruge dine tanker til noget. Så hvis der skulle komme en tanke forbi eller to, så lad dem passere. Og så have alt din opmærksomhed på at bare mærke efter der, hvor det er. Du giver dig lige selv lidt tid til at lade det boble rigtig meget frem. Fordi det er nu, du skal bruge det, for at kunne gøre det færdigt. Okay, prøv nu så at fortælle lidt om, hvordan du oplever det, hvordan føles det? Hvor er det henne? Det er
Det er min mave. Okay. Jeg føler, at jeg har sådan en stor, massiv jernfirkant i min mave, der er enormt tung og meget ubehagelig. Okay. Og jeg har trykken for brystet, og jeg har spændinger i halsen, og spændinger i mine skuldre. Og vil meget gerne væk fysisk fra denne her følelse. Ja. Der var det aller værst, hvor det er de steder der. Det er maven og brystene og halsen. Ja. Og den der er sådan en jernkasse dernede med. Ja. Der buller det dernede. Den er kæmpestor. Okay. Så nu skal du gøre det her med, at du skal flytte al opmærksomheden stille og roligt hen i nærheden af den her jernkasse. Du skal nærme dig jernkassen, mens du mærker det her ubehag. Det kan godt være, at det bliver lidt mere intenst, når du kommer tættere på. Men nu skal du give dig selv lov til den her ene gang at mærke det her, der foregår. Og komme tæt på den her. Det er okay. Jeg skal nok guide dig igennem. Så lige så stille, så zoomer du ind på kassen, kommer helt tæt på. Forestil dig, at du forstørrer den lidt op, så du er lige foran den. Ja. Er du der nu? Ja. Okay. Nu er du helt tæt på. Så du kunne fornemme, at det er voldsommere her tæt på, og det er muligvis voldsommere helt inde i midten af kassen. Men det du skal nu her tæt på, det er, at du kan få øje på, at der er et sted, hvor det ligesom om, der er sådan en orkanens øje, et adgang lige ind i midten af den her kasse. Og nu giver du dig selv lov til lige at dykke direkte ind i centrum af den her kasse, der hvor det er allermest intenst. Og så mærker du, at der er derinde. Det gør du lige nu. Det er okay. Du skal bare mærke. Det kan godt være, det er intenst. Det er meget ubehageligt. Ja. Du skal bare være til stede nu, og give dig selv lov til at mærke det, selvom det er intenst og ubehageligt. Det er lige præcis det, du skal nu. Nu kan der være sket en af tre ting. Enten er det blevet en del mere intenst, mere voldsomt, måske i det samme intensitet, eller også er der aftaget lidt. Hvad for en af de tre? Det er det samme. Det er det samme. Godt. Det lyder så ubehageligt. Godt. Så nu bliver du hængende der og mærker det her ubehag. Selvom at det er samme intensitet, så skal du udelukkende være til stede og placere dig selv lige midt i der, hvor det er allermest intenst. Og så bare blive ved med at mærke det. Du skal følge med, uanset om det bliver forstærket eller det bliver svagere. Bare mærk det. Så hvordan går det nu? Er det det samme, eller er det aftaget? Det begyndte at aftage. Rigtig godt. Det går den helt rigtige vej. Så du fortsætter. Du skal bare være helt tålmodig og mærke lige præcis der, hvor der er mest tilbage af den her energi. Og det skal du blive ved med, indtil der overhovedet ikke er noget tilbage at mærke. Ja, hvordan går det nu? Er det afsnit? Det er bedre. Ja, rigtig godt. Så når nu, at det begynder at aftage, så er det vigtigt, og der kan du hjælpe dig selv ved at zoome ind på det sted, hvor der nu er mest tilbage. Fordi når der er aftaget, kan det være lidt svært at mærke det. Så zoom ind på det, forstør det op, og placer dig selv lige der, hvor der er mest af det. Og så mærker du. Dejligt. Okay. Så du mærker bare, du skal blive ved med at mærke godt efter.
indtil der intet er tilbage af den energi, det hele startede med. Og det er vigtigt nu stadigvæk at blive i den tilstand, hvor du kun mærker. Så hvis der er tanker, så lad dem passere forbi. Du skal ikke bruge dem. Du kan forestille dig, at du ligesom har sådan en zoom-funktion. Ligesom på Kraks kort, du zoomer tættere og tættere ind på det, du skal mærke. Så zoomer du helt ind, så er du helt tæt på. Så får du rigtig god kontakt til det, der er tilbage. Som om det smelter bort. Ja, rigtig godt. Så det går helt den rigtige vej. Rigtig vigtigt, at du bare stille og roligt bliver ved, indtil der ingenting er af den energi. Du skal være helt færdig. Kan jeg ikke mærke mere. Så kommer du stille og roligt tilbage igen. Åbn øjnene, når du er klar. Hold da op. Ja. Det var en voldsom tur. Ja, den var hård. Ja. Den var hård. Ubehagelige minder. Men de smeltede bort. Ja. Altså, det var ligesom om, at da du fortalte mig, at jeg skulle zoome ind, så var det ligesom om, at det så smeltede mere og mere og forsvandt væk. Jeg har det smadret godt. Det er dejligt. Ja. Pussy fornemmelse. Ja. Men skøn. Ingen jernkasse. Overhovedet ikke. Og den er smeltet væk. Ja. Ja. Men altså, det var ligesom den effekt, det havde. Ja. Mit zoom, det var, at det bare smeltede. Ja. Det var yderst forløsende, synes jeg. Så nu kan vi jo gøre det her nu, at vi ligesom kan teste, om der er noget tilbage af det her. Ja. Altså, nu er vi jo ikke en gruppe her, så vi kan ikke frembringe en, men det du kan gøre, det er at fortælle den der samme begivenhed igen, det hele startede med, for at se, hvordan reaktionen er på det her nu. Så prøv lige at gøre det. Ja. Det, der skete, det var, at jeg skulle deles op. Jeg var på et hold, vi var 18 mennesker, vi skulle deles op i nogle grupper. Ja. Og det kunne jeg ikke. Jeg stivnede. Og hvad gjorde det? Hvad de gjorde de der, da de skulle dele op? Enten så skulle man smile til hinanden, eller så skulle man vende ryggen til hinanden. Alt efter man var interesseret eller ikke interesseret. Okay. Og det kunne jeg simpelthen, jeg kunne ikke møde det. Hvad gjorde det ved dig? Jamen, jeg stivnede midt i det hele og begyndte at græde. Ja. Så hvordan er det at tale om det nu, sådan som det er nu? Befriende. Ja. Yderst befriende. Og hvad er forskellen? Jeg er meget lettere ved tanken. Jeg får ikke ondt i maven. Jeg får ikke ubehageligheder fysisk ved at tænke tilbage på det. Tværtimod, så bliver jeg glad, når jeg taler om det nu her, fordi... Hvad tænker du om den begivenhed nu? Jeg skal da ud og prøve den igen. Jeg skal da prøve det her af. Hvis du lige skulle slutte af med her og så sige noget om, kan du snakke om, hvordan du ville være, når nu, at du var den rigtig gode version af dig selv. Men du skulle være fri, og du skulle være åben. Og, hvordan tænker du om det lige nu, eller oplever du det lige nu? Er det realistisk, tror du? Ja. Sådan som du har det lige nu? Ja, fordi nu kommer jeg ikke med en... Nu møder jeg ikke op til en gruppesituation, hvor jeg har jern i maven. Og jeg føler mig rank. Ja. Altså, jeg føler mine gode energier ved tanken om at skal møde en masse mennesker, og vi skal dele os op i hold i en eller anden retning. Med eller uden rykke og nik. Altså. Ja. Så det kan bare komme? Ja, jeg kommer også. Held og lykke med det. Tak. Tak for nu.